Velkommen til det søde liv på Ungkarl. I dag skal vi lave julegodter fra bunden. Bagning kan tit virke som en udfordring for ungkarlen. Men med et par fikse tricks, så er det ingen sag. Det første du gør, er at du køber en pakke småkagedej i Fakta. Dejen skæres i skiver på ca. 4 mm tykkelse. Kagerne placeres på pladen. Som placeres i ovnen. Sådan. Så, nej, ikke butt crack. Du kan nu hygge dig med dine bedste venner. Nu kan kagerne roligt tages ud af ovnen. Kagerne skal køle lidt, så du kan igen hænge ud med dine venner. Du kan nu smage på kagerne. Juleknas. Juleknas. Det var alt for denne gang. Se med i næste uge, hvor vi viser, hvordan man laver en screwdriver, det man på dansk kalder for vodka og juice.